Hej alle sammen og velkommen til en serie, jeg holder lige en pause på, nemlig Random Mods. Og i dag der spiller vi en modpack, eller en map, som hedder Sent for Trails, som simpelthen er en inspiration af selve Dark Souls. Og det skulle lige så svært som Dark Souls, så ja, det her skal nok gå godt, ikke også? Ja, godt, I er enige med mig. Sådan der, high five. Jeg har ikke selv spillet Dark Souls. Jeg har set nogle let's plays af det, okay? Så jeg ved lidt om det, okay? Jeg er ikke helt nøb, okay? Jeg ved godt, der er slotte og ting med, og der, det er et mørkt univers, og der ting gør ikke, hvad de skal gøre, og shit. Allerede nu går det galt. Helt ærligt, den eneste fælde, der var, og jeg går allerede igennem den. Det skal nok gå godt, det her. Det er den bedste let's play, jeg nogensinde har lavet. Det er ikke en let's play. Let's play, det er noget helt andet. Det er en gameplay, det her. Jeg håber ikke, der er nogle regler, fordi der har jeg i hvert fald ikke læst. Der er en kist. Okay, er der noget her, der kan gå galt? Okay, så vi har et svær, og vi har nogle XP potions, og vi er allerede level 3. Hvordan kan vi være det? Og vi har allerede mistet mad. Hvordan ville vi have gjort det? Nå, det er nok, fordi jeg fjoller alt for meget rundt og snakker alt for meget. Og jeg stiller nok alt for mange spørgsmål allerede nu, men ja, godt. Og det ser faktisk rigtig fedt ud, det her. Okay, jeg kunne få, at der skal vi ikke falde ned. Jeg tror, at dernede, det er farligt, så der er to knapper. Gør de noget? Okay, en fælde. Og det er en fælde, der. Okay, hvordan hopper vi over den her? Kan vi... Bullshit! Og to jern. Okay, sådan der. Altså, så går mit UCD helt amok. Ikke fordi jeg har UCD, men altså, jeg kan godt lige lave jokes om UCD, okay? Det er ikke fordi jeg er ond, men jeg er ikke noget imod folk, der er UCD. Jeg ved ikke så meget om UCD, udover det er noget, man kan have. Var det en fælde? Jeg tror lige, jeg var ramt af noget. Eller sådan var mig, der spiller rigtig dårligt. Selvfølgelig kan det nok være, fordi det er nok vant til alligevel. Men indtil det farer ikke vildt, så det er fandme den opgradering for mig, ja. Vi skal op af, siger min sensor. Eller sensor. Det min fornemmelse, siger det. Hvad vil jeg egentlig gøre, fordi man skal altid tænke sådan lidt Dark Souls, så skal man altid tænke det omvendte af det, man vil gøre, så jeg vil gerne gå op af. Jeg vil faktisk helst gå ned af, men så får jeg nok dem til at gå op af, så jeg går ned af. Eller hvad det vil have. Det er svært, eller gemmer vi det til en hakker, måske skal vi bruge en hakker senere, så fucking spøgelser, mand. Okay, så de kigger ned. Okay, der er en fælde her, jeg ved det bare. Der er en, der dræber mig nu. Okay, vi kan godt klare det, tror jeg. Fire Resistance Potion, hvis jeg ellers skulle have sagt. Nej, det skulle det, vi lige var ned. Kæft, jeg er klog, mand. Vi skal lige have et wow her. Kan vi få et wow? Kan vi få et wow? Wow. Jeg forventer lidt flere monster egentlig, hvis det skal være Dark Souls lignende. Men jeg skal nok lade mig sige for meget igen. For den tid, så møder vi sikkert Inner Dragon, og så har jeg fucking træsvær. Indtil videre går Dark Souls ud på at collecte ting. At collecte kød og kul. Det er IGN-view her. Jeg skulle nok have læst det der fucking manual, der inden jeg spillede det her, fordi nu begynder jeg bare til at tænke op, jeg ikke aner, hvad jeg skal bruge det. Bulbaki! Altså, du kan ikke købe det, fordi du skal på Lapis, og du kan få den for den rigtige pris, of course. Jeg er ikke træt, jeg bare... Fucking lavede Minecraft-spil i 20 minutter, så nu er jeg træt. Fucking gameplay igen, det er en gameplay. Nå, det. Det var fucking det der værd der. Ja, det var det der værd der, det der. I ved det der, alle... Man kan mærke hele tiden det der... Jeg tror ikke, vi ville gøre det. I hvert fald ikke endnu. Jeg vil bare tage sig rundt og håbe på det bedste, ligesom jeg altid gør. Og det plejer at gå... Bare lige rigtig gå, men det... Er der noget, jeg har... misforstået omkring det map her? For det tror jeg, der er. Wow. How to... Fucking... lave Minecraft gameplay. Okay, nu forstår jeg. Nu har jeg dum her. Nu var jeg dum. Så vi får bare et kæledyr her. Hej Wolfie. Hvad skal vi kalde dig? Wolfie. Originalt navn, mand. Jeg er lidt bange for, at han bare kommer foran mig og slår mig ihjel på et eller andet tidspunkt. Det skal nok gå godt, det her. Det er det, jeg prøver at sige. Det er ikke galt. Det var godt. Jeg ved ikke, om han dræber os, når vi gør det, men det er en del af det her lort her. Så nu gør vi det. Fuck it. Han lever stadigvæk. Fuck dig, for jeg kan dø. Du skal ikke skubbe mig ud, og du skal ikke skubbe mig ud, og... Du skal ikke lave 100 øjne til mig, når du prøver at skubbe mig ud, og jeg kan... Jeg stoler ikke på dig, John. Jeg stoler ikke på dig. Så... Jeg tror, vi skal ned igen. Prøv at finde det sted, vi var til start med, og så lige se, om vi kan finde et eller andet sted, hvor vi kan putte den her nøgle i, eller hvad nu det var. Ja. Der stod jo et eller andet key til et eller andet sted, jeg kan ikke huske, hvad det var. Insert the boulder key below. Below. Nå, jeg får dem sådan der. Okay, så tager vi sådan der her op. Godt. Nå, vi respawner en random sted, men det er den fucking ult, der skubbede os. 100% sikkert. Hvis I kunne lide den, så like den, subscribe, og så kan det være, at jeg vil prøve igen næste gang. Jamen, der var masser af jer sidste gang, der elskede min første tutorial, så ville vi have med, og så fik jeg gerne nogle amazing, awesome facts, hvordan man laver nogle awesome videoer. I dag skal vi selvfølgelig fortsætte med nogle flere awesome tips til, hvordan man gør din YouTube-dag nemmere. I dag skal vi se på, hvordan man får noget awesome, og ikke copyrighted.